Shondi had a doppelganger who Ja, hit his løjser pants YouTube. and was very I friendly. dag skal vi spille en ny let's play, som jeg Do not kalder... shoot the messenger. Ja, hvad? Frankly, Jeg you skal lige sound huske, more hvad det fun fuck than det the er, other jeg skal Shondi, kalde den. and I love Jeg your kalder hair. den missioner, jeg ikke kan klare i spil, tror jeg. Bare missioner, jeg ikke kan klare, og i dag er det i Saints Row. Jeg kan lige forklare, hvad for en mission det er, jeg ikke kan klare. Det er en mission i Saints Row 4, og jeg sagde vel missioner, jeg ikke kan klare. Jo, missioner, jeg ikke kan klare i spil, ja. Den første let's play med det er i Saints Row 4. Den mission, jeg ikke kan klare, det er, hvad det nu det hedder. Det er sådan en mission, hvor man skal ud og ødelægge nogle batterier. Ja, se der, find battery. Og så og jeg kommer til at pause, og så hvad det nu det hedder. Og så skal jeg gøre det. Altså sådan start der, hvor jeg leger. Okay, godt. Og især lige den første ting, så I kan forstå, hvad fuck det er, jeg skal ikke. Well, shit. Yeah. Oh, Kinsey's recording this. Zinyak fighter ships engaging. Åh, hell no. Dør jeg. Tror jeg. Hvad fanden laver jeg? Det, ja. Og så pause jeg til det sted, hvor jeg ikke kan klare det. Okay, så er vi ved at nå til det sidste sted. Og til at blive The meget svært. second final power cell is in this area, and I am reading a large amount of energy output around it. We guess that means something bad. Given that our current predicament is a result of your big mouth, I would guess you are correct. Check it out, a UFO. It is close. This place is lit up like a Feed Dogs concert. Sid, why is everything a Vi skal bare target? prøve at komme i gang så hurtigt som muligt. Nå, vi skal bare skyde. Ja. Nej, shit, så vil... Nå. Jeg troede sgu, man skulle... Jeg troede, man skulle... gøre det der display eller... Zinyak fighter ships Bare engaging. skyde. Ja, sådan kan det gå nogle gange. Lad os lige prøve at komme væk herfra. Nu er det lidt med så. Skal vi lige have noget liv. Der er nogle mennesker. Ja, lige præcis det, der er irriterende. Lige når man har fundet et sted, hvor man kan få liv eller dræbe nogen. Så kommer de. Just that good. Det der, nu kommer de igen. Kom nu bare. Enemy ship approaching. Okay, så nu har vi noget ting, så nu kan vi godt gå i gang igen. Ikke engang meningen, jeg snakker det her med. Sådan er det jo bare nogle gange. Løber vi lige en til tur. Okay, nu vil den ikke særlig lang. Just like Johnny taught me. Okay, så løber vi tilbage igen. Nu har
den. Skulle jeg mærke. Zinyax fighter ships engaging. Ej, okay. Try to fuck off, bitch. Prøv lige I'm low on health. Okay, nu ved vi hvad vi skal gøre. Nu prøver vi hurtigt. Nu burde vi meget gerne have fuldt liv. You okay, boss? I'm not saying another word. Come on, don't be such a sourpuss. No, I'm not gonna make this go any worse. Have it your way. Sådan her. Og jeg pauser lige til at komme derover. Our current prediction. Okay, ja. I would guess Vi you er are correct. inde i It is gang. close. This place is lit up like a Feed Dogs concert. Sid, why is everything a target? Because you are cursed. Den hjælper ikke selv, og jeg tror bare, jeg holder mig til shotgun. Det irriterer mig bare helt vildt meget. Så kan de også få liv. Prøv lige, det er jer, der irriterer mig mest. Fuck you, INT. Ej! Prøv lige at se, de gider mig bare. Okay, jeg pauser lige 2 sekunder. Okay, så er vi her igen. Sid, why is everything a target? Because you are cursed. Lad nu være med at tagge dem der, mand. Det er helt vildt irriterende. Prøv lige græt de der murderbots. Enemy ship approaching. Bitch. Ej, gå nu væk, man. Fuck, irriterende. Oh god. Okay, jeg pauser indtil jeg næsten har klaret nu. Okay, alle sammen. Jeg tror, jeg giver op den her gang, fordi den her er simpelthen så svær. Jeg skal spille nogle sidequests og få nogle flere penge, så jeg kan opgradere min health og sådan lige få nogle bedre menneskevåben, fordi de virker bedre på de der signalting og andre mulige ting. Så jeg tror, jeg vil sige farvel og fuck, jeg er lige ved at græde nu, fordi jeg har været 2